Dine stel, hængsler og skruer kan blive løse eller falde fra hinanden bare ved almindelig brug, når som helst, hvor som helst. Derfor har du brug for det praktiske Snap-it skruebrillesæt. Det er den hurtigste og nemmeste måde at erstatte tabte eller løse skruer på. Nu kan du selv reparere dine briller på sekunder. Den lommevenlige pakke indeholder en dobbeltendt skruetrækker og et udvalg af patenterede Snap-it-skruer. Med den unikke ekstra lange fødderspids er Snap-it-skruen meget lettere at håndtere end en standard lille skrue. For at reparere dine rammer gør du blot: sæt skruen i hullet, skru den på plads med den medfølgende skruetrækker. Knæk derefter fødderspidsen af med fingrene. Nemt. Bare smid det, skru det fast, knips det. Snap-it-skruen vil give dine rammer et stærkt nyt samling, som du kan regne med. Klik det på plads og se. Prøv selv. Smid det, skru det, knips det.